Velkommen til en sektion om bryllupper, som nok er det en af de områder, hvor at de fleste tænker, hvis de gerne vil være fotograf, for det er nok det, som man skal starte med. Men det er altså sådan, så lad nu være, hvis I skal giftes, og give onkel Jens kameraet, og så sige, den klarer du, for du har lige fået et super fedt nyt kamera, fordi det er altså ikke bare lige sådan. Men hvis du nu er onkel Jens og har fået opgaven, så tror jeg alligevel, at du synes, at den her lille gennemgang af bryllup er ret interessant, fordi vi kigger simpelthen på alle de ting, der går galt. Først kigger vi dog på Emils. Han blev ramt af en kanonkugle i går. Den fræsede lige ind her. Boom. Og gav ham en ny hairstyle. Jeg kom til at sige til Emil, at nu på de her videoer her, der har han haft en ny hairstyle på hver gang. Så hver gang vi, det er så for at skrue forventningerne op, hver gang vi skifter video, så skifter vi hairstyle på Emil. Der er noget at leve op til. Altså, det er godt nok imponerende. Jeg kom til at sige til Emil, at jeg havde en trimmer, der aldrig nogensinde var blevet brugt. Det synes jeg så var synd for trimmeren. Ja. Jeg var nødt til at bruge det. Ja. Det var jeg nødt til. Ja, men altså nogle gange, man's gotta do what a man's gotta do. Det er sådan set det, vi har fat i her. Nå, nu skal vi tilbage til bryllup. Hvad starter et bryllup med? Det ved man aldrig. Men i det her tilfælde her, så kommer jeg gående hen til kirken. Første ting, jeg ser, det er præsten, der står med et eller andet under armen, som ligner en gammeldags filmrulle. Og så står han med to bøjler, hvor han sandsynligvis har haft sit tøj på for ikke særlig lang tid siden. Og så står han og snakker med brudens far. Det er jo et meget sjovt billede. Det bliver vi nødt til at skyde. Det vil jeg nok så sige, hører med til sort-hvid-afdelingen, fordi det ligesom er en reportage, og det skal ligesom, det er ligesom en, der er noget historie i det. Hvad er næste billede så? Udover at vi altid skal fotografere de ting, som vi ikke regner med at se. For der dukker altid nogle overraskelser op. Men vi går ind i kirken, og der forventer vi, at her står gommen og ser nervøs ud. Og det er et ret vigtigt billede. Det bliver så lige redigeret, fordi vi skal lige have det styrtende linje til at komme lidt på plads, så det står lidt bedre. Men i hvert fald, gommen står og ser nervøs ud, og det skal han. Og hvis han står og store smiler, så vent til, at han ser alvorlig ud. For det er lidt af sådan en, det hører med til dramaet her. Han venter spændt, kommer hun eller kommer hun ikke? Hvad sker der så? Jo, sørme så, bruden er ankommet, og her er det så også et sjovt billede, den kører vi også i sort-hvid, fordi her er det brudens far, og det ser ud som om, han prøver at berolige bruden, som der er et eller andet. Det kan godt være, at hun ikke er spor nervøs eller sådan et eller andet, men sjovt ser det ud, at der ligesom er lidt nærmere på os, så det er en del af historien også. Så har vi det her traditionelle billede, hvor at det er bruden med brudens far, og hun ser også lidt nervøs ud, det må hun godt her. Hun må godt se glad, hun må også se lidt spændt ud, det gør hun også. Så havde hun nogle meget søde brudepiger med, og der har vi så et brudepigebillede. Det er ikke altid, der er brudepiger på, det er sådan lidt, men der er nogle ting her uden for kirken, som ingen inde i kirken får set, så det gælder om at snuppe et par billeder. Så giver vi lidt mere lys på. Så kommer vi indenfor, og det her billede, det er faktisk lidt kikset, for vi har noget lys forneden osv. Så vi retter lidt op på det, og skærer lidt i det, og så får vi så det her i stedet for, som er det her dramatiske billede, hvor vi ser bruden slør blive trukket hen. Og så har vi så, ja, nu sætter man sig ned, og hvad er der så at kigge på? Der er masser at kigge på. Her er det for eksempel brudens buket, som er meget vigtig. Det er en del af udstyret, som er rigtig, rigtig vigtigt, så her får vi måske et godt billede af den, i hvert fald mulighed for at få det. Og der giver vi den lige lidt ekstra sugar på. Der er lige forskel mellem det uredigerede og det redigerede. Den får lige lidt mere glamour på der. Så sker der noget, som man ikke er specielt forberedt på. Der bruden lige kigger hen på fotografen. Han er på plads, og hun ser rigtig glad ud. Vi nu så hende lige en lille smule, hun har lidt sved på panden, helt forståeligt, det puster vi lige væk, og så har vi et super smukt billede, hvor en rigtig smuk brud kigger ud på os. Det er et heldigt skud, fordi at det ikke altid det sker. Så sker der nogle andre ting, som heller ikke sker. Det her, det er brudparets barn, som opdager fotografen, og det er så en af de ting, hvor jeg synes, det skal lige over i sort-hvid, for det er altså også meget skægt. Han synes, det var sjovt med at kigge lidt over på mig, og jeg kvitterede så med at tage et par billeder af ham. Så sker der noget. Nu er vi i gang. Og her er det så en af de her øjeblikke, vi får lige den redigerede, den kommer her, hvor vi lige har nusset lidt på, men det er der, hvor at vi smider ringen på fingeren,
Og vi havde en rigtig munter præst på, vil jeg sige. Det er ikke altid, man har en munter præst, men nogle af de meget alvorlige. Ham her havde en rigtig god energi, synes jeg. Og han gør så noget rigtig usædvanligt, at vi får lige kysset først, og det er et rigtig vigtigt tidspunkt, at fotografen også lige trykker på udløseren, fordi det skal man ligesom her også. Så går vi videre, og nu sker der noget, som er usædvanligt. Præsten siger til brudeparret her, at de skal vende sig om. Faktisk så skiftes de til at lukke og åbne øjnene, så jeg bliver nødt til at snyde lidt, så jeg snyder lidt og smider et åbent ansigt på bruden her, og så beholder de andre, fordi præsten smiler sjovest. Han siger sørme, at de skal posere for fotografen, og så kigger han drilskår på mig, og det er et rigtig sjovt billede, og det har jeg faktisk ikke prøvet før, at præsten direkte henvendte sig til fotografen under ceremonien. Det er meget skægt. Så har vi et moment, som sker. Det her er det uredigerede billede, og så har vi det redigerede billede, der kommer over i sort-hvid. Når at brudeparret sætter sig ned, de sætter sig altid til venstre, og set fra fotografens synspunkt, så sætter de sig venstre til venstre, og der er det sådan så, at vi får et moment, når de sætter sig ned. De kigger på hinanden, eller tager fat i hinanden, som hun gør her, og så har de lige sådan et, nu gjorde vi det skat, nu er vi sørme mand og kone. Og det er lige ret spændende at få, for det kommer altid. Man skal sidde og vente på det her, for det kommer, og det er vigtigt, at man sidder rigtig sted i kirken, og det vil sige, at man skal sidde til højre i kirken, for at skyde dem, som sidder til venstre. Man skal helst sidde på anden, tredje række, forrest fremme i kirken. Hvad sker der så? Så sker der en masse ulykker, fordi nu går det andet barn i gang med at løbe rundt, og faren får så fanget det, og så kommer lille manden op på fars skød og spørger ham, hvad du har gang i, eller hvad der nu sker. Det er i hvert fald et meget sødt billede, som også er sådan en ting, vi får foræret. Her er et originalbillede, jeg har valgt at køre det sort-hvid, fordi jeg synes, det er sådan mere dramatisk på den måde. Her får vi velsignelsen, og der har jeg altså givet fuld skrue på, fordi at, det så egentlig sådan her ud, men jeg synes, det var meget fedt at lige give, at det eneste, der kommer i farve, det her ende velsignelsen, der spreder sig ud for præsten. Vi leger lidt med det her. Den får lige en tand ekstra. Hvad sker der så? Så skal vi ud af kirken. Og jeg kan lige vende om, så vi kan se det rigtigt. Og her er noget lys nederst på billedet, som er lidt irriterende. Så ud med det. Og så får vi lige fikset gulvet også, sådan så at det ikke er der at få sat lidt lys på dem og så videre. Det er jo et vigtigt tidspunkt. Her begynder fotografen at gå baglæns. Det kan nogle gange gå galt, men hvis man ved, hvor døren ud er og trinet ned uden for kirken, så går det alt sammen. Men pas nu på, når jeg går baglæns, for det er det, man gør. Man fortsætter baglæns, som I kan se her, så går brudeparret stadigvæk, og jeg går sørme også stadigvæk baglæns. Og der får man sådan et meget fint billede, hvor brudeparret ser rigtig godt ud. Bruden er glad, og gommen er stolt, så det er sådan rigtig fint. Nå, hvad er der så på programmet? Lad os prøve at gå videre. Så sker der noget usædvanligt igen, eller det er ikke helt usædvanligt, men det sørger sådan så, at knækken fra før, han får et kys af bruden. Og det er rigtig sødt, men det er også et godt motiv, fordi at vi har farmand, han står også og holder bruden i hånden og så videre, så det er sådan et sjovt billede, og derfor så synes jeg også, det skal over i sort-hvid, fordi det ligesom er sådan lidt dramatisk og kan godt være et godt reportagebillede. Så kommer der igen et godt reportagebillede, og det er det her klassiske billede, hvor de får ris i hovedet, og der er det meget vigtigt som fotograf, at man træder et skridt tilbage og ikke alene får brudeparret. De fleste billeder, som folk, der er med, tager. Det er kun at brudepar, der får ris i hovedet. Det er helt forkert. Det er samspillet mellem folk udenom og brudepar, der er det interessante. Så det er vigtigt, at man skal træde tilbage der. Nu fortsætter det ud. Vi har bruden. Her har vi så ligesom her forskellen på et uredigeret billede og et redigeret billede, hvor vi har piftet lidt til det. Det vi kan se, det er, at kjolen er lidt mørk her, og at kuskens hoved er også lidt mørkt. Og det giver vi lige et pift her.
Her får vi en god mulighed for at se den smukke ryg, som bruden har. Og så kommer vi ind i selve kareten. Og der er det sådan, så, som I kan se her, at det er måske en lille smule mørke. Det kan vi godt hjælpe lidt på, så vi pister det lidt op der. Og så skal de jo afsted, og der gælder det om, at der skal fotografen også på plads. Her er det sådan, så at man kan ikke få alting. Jeg fik ikke spiret med. Spiret var rigtig højt. Det irriterede mig faktisk lidt, men så skal man nogle gange gå lidt mere, og der er også nogle styrtende linjer, det kalder man de linjer herude i siden, hvor at, så det retter vi lige op, og så tager jeg lige lidt mere af spiret, som man ikke tænker, at, hvorfor fik jeg ikke det med? Men nu kommer flaget i centrum i stedet for, og det ser rigtig godt ud. Man skal også passe på med sådan et billede her. Vi har en dame, som hernede i midten er på vej væk. Det næste på billedet, der går hun. Det ser faktisk ud, som om det ikke er særlig spændende at være til bryllup. På de næste par billeder. Så det gælder om at gå i gang med at fotografere. Vi vil gerne have flaget, det breder sig ud, så vi står måske og venter på lidt vind, men vi har forskellige faktorer, der skal på plads her samtidig. Og man må bare skyde på billeder, så man får så mange af de her faktorer. Flaget skal se godt ud, hestene skal se godt ud, og nu er vi klar til at køre, og det vil sige, at nu er der et skud lige om lidt, som vi skal være klar til at tage. Vi skal nemlig have brudeparret fra siden af, og de sidder faktisk herinde. Det er det samme billede, jeg har bare beskåret det. Jeg har givet lidt mere shine i hestene, og så har jeg lysnet området inde i kareten, så vi kan se, at de fint sidder og vinker ud. Og det her er sådan set det sidste billede for reportagen. Nu skal vi ud til de opstillede billeder, og der viser jeg lige det måske allersidste, fordi at nu går der faktisk 50 minutter mellem det her billede og det næste, hvor at de er ankommet. Og det har jeg lavet i old style, hvor at gommen inviterer bruden udenfor og hjælper hende, og det er et meget klassisk gentleman-billede. Og det har jeg så lavet i sort-hvid, men har kørt i old style sort-hvid, hvor det ser sådan lidt udvisket ud i siderne, og så er det kørt i brun-tone, og det gør, at det ser ekstra gammeldags ud. Det her det er så slut for selve gennemgangen af reportagedelen, og i den næste video, der kigger vi simpelthen på de opstillede billeder.